En af de ting, som jeg lærte som soldat, det var at sørge for mine støvler. Hvis jeg sørger for mine støvler, så sørger de også for mig på den måde, at de bibeholder en bedre vandtæthed, også selvom der måske er en Gore-Tex-membran i. De holder et bedre udseende, de holder en bedre form, og de er bedre at gå i. Jeg plejer at bruge voks til at behandle mine støvler med, og for at undgå at slæbe en hel dåse voks, som dem vi sælger i butikken, med ud på tur, så har jeg sådan en lille en her nede fra GoTube. En lille beholder, som faktisk er vandtæt lukket, når den er lukket, men samtidig er super nem at åbne og arbejde med. Og sådan en lille beholder her, der er altså nok til i hvert fald 3 eller 4 omgange til støvlerne, så det skal være en relativt lang tur, hvis ikke man har nok i dem. Jeg bruger altid fingeren, fordi det voks, som vi bruger, det er bivoks med en lille smule additiv i. Det betyder, at jeg faktisk sagtens kan bruge fingrene med det. Det betyder også, at jeg ikke får brugt for meget voks, fordi hvis man bruger en klud eller en svamp eller en børste, så får man ofte brugt lidt for meget voks. Så det sætter sig i klumper uden på støvlen, og faktisk er lidt mere til besvær, end det er godt, fordi det også tiltrækker skidt og møg. Jeg synes selv, at man ordner sine støvler, så skal de være relativt rene, så man ikke bare indkapsler skidtet i voks. Så det skal man lige sørge for at få børstet af, eller få, eller få vasket dem af, hvis man lige hurtigt kan skylle dem undervejs på sin tur. Sådan noget med voks, det er også super vigtigt, hvis man en gang imellem bruger de hytter, som er på fjeldet i Norge og i Sverige. Der kommer man ind og får tørret sine støvler. Det er rigtig dejligt at få tørret støvler, hvis man er ude en hel dag og er blevet godt våd. Men det der sker med støvlerne, når de tørrer, det er, at de også tørrer ud. Den fugt, som er i læderet, og som bliver drevet ud af varmen, den tager det naturlige fugt fra læderet med, så bliver læderet stift og revner nemmere. Så har man altså på støvler, som ikke holder helt så langt, som de burde. Så sørg for at give dine støvler voks. Det tager 5 minutter. Hvis du gør det hver anden dag eller hver tredje dag, så har du på støvler, som holder rigtig lang tid, når du er på tur. God fornøjelse.